Mit navn er Sasha, og jeg er endt her i Thailand, hvor jeg arbejder på Elixir Koh Yao Yai. Koh Yao Yai er en lille ø, der ligger ud for Phuket, som er en gemt perle her i Thailand. Og Koh Yao Yai er en af de steder, som ikke er ramt af turismen endnu. Det er nemlig en af de steder, vi ser som et paradis. Og Elixir Resortet ligger, som I kan se, helt ude ved stranden. Og når man sidder og spiser, så sidder vi her ved restauranten helt ude ved vandet, så man kan kigge lige ned til det helt blå vand. Når man skal til Koh Yao Yai fra Phuket, så tager det kun en halv time med speedbåd, og det er super nemt at komme hertil. Og når man er i paradis, så er der altså ikke nogen turistattraktioner, så det handler om at finde sine egne aktiviteter. Vi har daglige arrangementer med forskellige hyggelige ting, man kan lave, og så har vi både paddleboard, kajak og masser af ting, man kan bruge i poolen. Og en af de ting, der er ved paradis, det er, at der er fred og ro, og det er lige det, du finder her på Elixir. Vi har nemlig kun 32 villaer på resortet, og nogle med privat pool og nogle uden. Men de, der ikke har privat pool, der er rig mulighed for at bade i vores fælles pool her lige foran stranden. Så vi ses på Elixir. Swadika!